In with the hip. In with the hip. In with the hip. Up with the hands. Cirkel mod andre ud. Ja, that's right. Roll ud der, Torben. Roll ud. Ikke lad dig få fat i den der. Kom ud. Kom med hænderne, Torben. Ja, ja. Kom med hænderne, Torben. Op med hænderne. Riv på det. Kig op, base op, Torben. Base op. Base op. Hold i hovedet ordentligt, Torben. Rejs op, Torben. Rejs op, Torben. Nu skal du tage den der. Op med det ene ben, og så ja, så ud. Træk armen ud over Torben. Op, du skal op med hovedet, Torben. Ud af det der. Kom nu. Træk dig ud. Træk dig ud, Torben. Træk dig ud, Torben. Træk dig ud. Du skal op, Torben. Du skal dine arme lettere op. Ud af det der, Torben. Løft ham op, Torben. Kom nu. Ud af det der. Kom on, Torben. Du skal ikke stå der hvile, Torben. Sig noget nu. Der går 2 minutter allerede. Vi er snart halvvejs, Torben. Kom nu. Kom on, Torben. Ske noget, Torben. Okay? Eksploder op. Du skal ikke stå den der fremad. Slå helvede, Torben. Op. Ud, Torben. Ud af det der. Kom, du skal ikke stå der og hvile. Så løft dem op og slam om, Torben. Ud af det der. Og så sæt dig op. Sæt dig op. Position, Torben. Spark ud af det der. Der er ikke noget der. Det sparker du ud af. Der er ikke noget der, Torben. Den giver mig. Den sparker du ud af det. Put den der. Torben. Skæld med afstand, Torben. Skæld med afstand. Skæld med afstand. Der er kun 2 minutter tilbage, Torben. Kom nu, Torben. Torben, vis noget. Gå på ryggen. Cirkle rundt. Du skal ikke ligge der og ikke lave noget, Torben. Du skal ikke ligge der og ikke lave noget, Torben. Skæld med afstand, og der går på ryggen. Skub ham væk. Kom så, Torben. Du har masser af energi nu, Torben. Kom nu. Torben, skab noget afstand. Skab noget afstand. Skab noget afstand. Skab afstand. Han skal ikke have lov til at sidde der. Han skal ikke have lov til at sidde der. Så går du på ryggen nu. Sæt dig op, Torben. Der skal ske noget nu, Torben. Arbejd der, Torben. Kom nu, Torben. Kom så, Torben, skubber. Du skal ikke lade ham passere det her, Torben. Kom nu, du er bedre end det der. Kom nu, Torben. 50 sekunder tilbage, Torben. Kom nu, Torben. Nu er der min kamp. Circle around. Skub ham væk ordentligt, eller få min lukke. Kom nu, Torben. Keep on grappling. Keep it around. Take the back. Keep
3-0. I det røde hjørne, Glenn Hammer-Robinson. Tillykke med det, Glenn. Du kontrollerer det rimelig godt fra start til slut. Gik det, som du havde planlagt? Jeg vil sige, at det er godt, for jeg plejer at kæmpe en kamp ud fra Løfgården til stående. Og så hvor god han er. Og derfor er der taget på gulvet, hvis jeg bedre bare stående. Hvad, du har følt du selv, du var tæt på at slutte på noget tidspunkt? Nej, ikke. Altså, jeg har ramt nogle gode slag. Jeg har ikke fuld kontrol over ham, så finder vi de tid nu. Tillykke med det, Jantsefælde. Giv ham godt, damer og herrer. Uha.